Halløjs alle sammen, og velkommen. Wow, fed start, at man lige bliver skudt i bagryg, eller lige bagryggen. Sprogmangol. Nå, men i hvert fald, halløjs alle sammen. Velkommen til den her lille video her. Jeg vil lave. Og der. Ses. Der. Nej, gå nu væk. Nå, men jeg vil egentlig lige lave den her video for lige at hurtigt sige at wow, lag. Nej, det vil jeg ikke sige, men det var mere fordi at jeg vil lige sige at undskyld for at jeg ikke har lagt videoer i så lang tid, men der har bare været så meget med skolen og så videre. Så der har ikke været hvad kan man kalde det, tid nok til at gøre det. Hvis man kan sige det sådan. Det må jeg meget undskylde. Ej, gå nu væk. Nå. Men i hvert fald, så vil jeg også lige snakke om en anden ting. Det var mere, at nu vil jeg prøve at se, om jeg kunne... Wow, gå nu væk. Prøv at se, om det kunne lade sig gøre, at få et fast antal videoer om ugen, i stedet for, at de bare bliver lagt op sådan mærkeligt. Wow, gå nu væk. Ej. Men mere sådan... Om I havde nogle idéer, fordi at jeg har ikke selv nogle idéer til hvor mange videoer, men det er selvfølgelig, jeg vil ikke tage dem, som jeg ikke synes godt om. Så jeg ved ikke rigtigt. Men hvis jeg har nogle idéer til hvor mange videoer, der ligesom vil være et godt form for, hvad det man kalder det. Ej, gå dog væk. En god form for, hvad det hedder, rutine eller antal videoer om ugen at lægge op, fordi jeg har ikke særlig meget tid og så videre, hvordan man ligesom kunne planlægge det og så videre. Ikke fordi jeg siger, at nu skal I sidde og at finde ud af, hvordan jeg skal planlægge mit liv og så videre, men mere bare fordi, at jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal få tid til det, sådan 100%. Fordi jeg har rigtig meget at se til det i øjeblikket, men lad os nu se. Ej, gå nu væk. Nå, og så, det var egentlig lige det meste af det, hvad jeg lige ville snakke om. Fordi jeg havde ikke rigtig nogen idéer, jeg sad lidt og tænkte over det. Og nu hvor der ikke er kommet video i så lang tid, så er det lidt, jeg synes det er sgu lidt ærgerligt, fordi at jeg har rent faktisk ligesom nogle folk, som gerne vil se mine videoer. Håber jeg det. Ellers vil jeg jo heller ikke have de snart 50 subscribers, det siger jeg også tak til, at jeg snart har så mange. Det er jeg rigtig glad for. Så ellers ville jeg jo ikke have så mange, hvis der ikke var nogen, der gad at se mine videoer. Ja, hvor lækkert! Oj. Gå nu væk. Nå, men ellers vil jeg jo ikke have så mange, hvis man kan kalde det subscribers, hvis det er at folk ikke gad at se mine videoer, så derfor vil jeg heller ikke ligesom sige, jamen hvis jeg ikke har tiden, så lægger jeg ikke nogen videoer op. Eller jo, hvis jeg ikke har noget tid, så lægger jeg selvfølgelig ikke videoer op, det er jo indlysende, men det er ikke på den måde, men det er mere, jeg ved ikke hvordan jeg skal sige det, der er ligesom andet, der ligger først i prioritet. YouTube er en form for, hvad kan man kalde det, af min fritidsinteresse. Og det er en fritidsinteresse, som jeg godt kan lide, men det er ikke den, der fylder det meste. Så det er ikke fordi, at nu vil jeg smide alt væk fra YouTube. Men ikke fordi, altså jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det her. Hvordan skal man ligesom sige det? Hvordan skal jeg sige det her? Wow. Men mere at... hvor fanden var det nu, jeg kom fra? Nej, gå nu væk. Nå. Men mere, hvis jeg ikke har tiden til det, så skal jeg heller ikke lægge video op. Men selvfølgelig vil jeg rigtig gerne ligesom... nu fik de lasker på mig. Men så vil jeg rigtig gerne ligesom have et tidspunkt, hvor jeg lægger videoer op og så videre.
Ikke fordi, at det skal være sådan, at når det er, at der ikke kommer en video op på det tidspunkt, jeg ligesom har sagt, hvor der kommer en video op, så skal det ikke være sådan, hvor bliver videoen af, og så videre. Men mere, at jeg ligesom har et tidspunkt, hvor der er, at mine seere gerne vil se mine videoer. Det var det, jeg gerne vil sige. Og det vil være rigtig fedt, fordi at, så ved jeg også godt, hvornår jeg skal lægge mine videoer op, for ligesom, at folk gider se dem. Fordi jeg gider jo ikke at lave videoer, bare for at folk de gider se dem. Hvis der er noget lort, så gider jeg jo selvfølgelig ikke at lave det. Wow, nu kom vi ind i samme bane igen. Nice. Men det var mere fordi, at det var nok det meste, jeg vil snakke om. Men vi kan lige tage en bane med, og så lige snakke om spillet i stedet for alt det her. Men i hvert fald, så vil jeg også sige tak for snart 50 subscribers. Det er jeg rigtig glad for. Wow, nu gik connection lost, eller sådan noget til host. Nå, så kan vi sidde og vente lidt i et par 20 sekunder. Skal jeg lige bøse, mens? Ja, går pisse godt. Nå. Og det gik lidt hurtigt forventet. Men nice. Nå. Men så ud over det, så vil jeg også, har jeg fået en masse gamle spil, PC-spil. Blandt andet Battlefield 2 og hvad det hedder. Hvad fanden, jeg kan lige prøve at se, jeg kan finde det her. Det hedder SimCity et eller andet, ja. Så det skal jeg lige kigge på og se om det er værd at lave gameplays med det. Og hvis I kender spillene, altså Battlefield 2 og SimCity, og hvis det er værd ligesom at lave gameplay med, må I meget gerne skrive det ned i kommentarerne, hvis I gerne vil se noget af det. Så det vil helt klart tage op, hvis det er selv kan lide spillet. Så jeg gider ikke at sidde og spille, jeg gider ikke at sidde og spille et spil, som jeg ikke selv kan lide. Men lad os nu se. Hvad fanden var det? Nå, awkward silence, lol. Nå, men så kan du også godt se på nogle af mine klasser, så jeg begynder at blive lidt sniper-agtig. Det er fordi, jeg gerne vil øve mig i sniper. Det er lækkert. Nå, kom nu. Faster. Okay, tager det virkelig så langt til at komme ind i et map. Nå, jeg vender tilbage, når vi er kommet ind i et map. Så er vi sgu tilbage. Så kom vi sgu ind i en bane. Det var sgu meget fedt. Men wow, jeg lægger lidt her i starten. Men så skal vi til at spille den her bane, der hedder Underpass, hvis I ikke allerede vidste det. Lad os se. Jo, der er en gay lige der. Kom nu frem med dig. Jo, der. Din gay. Kom nu frem. Kom nu frem med dig. Wow, lag. Ja. Yeah. Finally! Nej, hvorfor fuck fik jeg dig ikke der? Der var ikke nogen, der ville lå der. Nå, ja. Kom, let's go. Jeg ved ikke, om i jeres video gik i lag der, men der var et eller andet galt med min, så. Lad os se her, om der ikke kommer nogen gays lige der. Det gjorde der der. Men her på det sidste er jeg faktisk begyndt at spille pænt meget Call of Duty og så videre. Det synes jeg er rigtig nice, fordi jeg elsker det her spil. Oha. Det ser sgu da spændende ud, det her. Wow. Nu begynder jeg at få lidt ondt i min arm. Jeg ved ikke, hvad der er med min arm her i øjeblikket. Hey! Slask! See you. Wow. Du med airconditioner. Nej, så var han gået dernede, det svin. Grimme ged. Nej, gå væk. Nej, gå væk. Gå væk. Jeg havde fået ham så hårdt der. Det lød forkert.
Ej, gå nu væk. Gå nu væk. Lad mig nu få en eller anden. Kom nu. Go for it. Hvor der var sgu da en eller anden der, var der ikke? Jeg tror, jeg vist nok lige der var. See you. Nej, så blev jeg nakket der til sidst. Det var sgu nederen. Er jeg host? Ej, hvor nice. Så det er derfor, jeg spiller så godt. Det kan være, at jeg skal hoste noget mere. Okay, der kommer nogen her nu. Nå, let's run this way. Motherfuckers. Whoa, fuck you. That was not nice. No, whoopsie. Ej, okay, nu tror jeg lige, jeg skal have den her. Den her, den er bare epic, når det er, man skal tage nogen for lang afstand. Der er den bare epic, den her. Ja, finally! Nej, din ged! Nå, skal du... Nej, vi kan lige gøre sådan her. Nej, nu skal vi passe på, at vi ikke lægger den over på den her. Så vi går herover og lægger den. Der lægger vi den. Okay, der ligger ikke nogen, der kan snipe mig. Det er fint. Så tager vi lidt ned. Counter UAV. Nice. Hvad, så ligger jeg mig bare lige. Ej, gå nu væk, mand. Er jeg så virkelig så fuld af, at jeg ikke engang kan ramme en stige? Nå. Lol. Trick shot only for the win. Ha! Slask! Der fik du fandme lige der flash. Eller stun. Eller hvad fanden det nu var. You just come at me, bro. Then I will fuck you up. Nå, vi kan lige sætte sådan en bassemand her. Nej! Hvor er han? Nå, han står der. Det er svin. Den svin. See you, bitches. Hvor ville det have været nice, hvis jeg havde fået ham igennem væggen der. Wow, fuck! Okay. Nu kan det fucking være nok. Nu kommer der bare. You just come at me, bro. I will show you what's up and down. Motherfuckers. Var slask. Okay, storm for the win. I just love this shit. I can just do this shit all day long. It's amazing. Oh fuck, der var en dernede, mand. Jeg havde det sådan lidt på fornemmelsen, om der ikke stod en gate dernede, mand. Ej, hvor nederen. Kom, der er nogen derovre, det ved jeg. Kom nu, lad os se om vi kan få fucking last kill. Vi kaster lige den der grenade derop. Det er sikkert Storm, der render rundt med sin fucking shotgun og får det der skide kill der. Jo, jeg fik det fandme. Genialt.
Yeah. Nå, han var flyttet sig, det var derfor, jeg ikke kunne ramme ham igennem der. Nå, men så nu lyder min stemme lidt fucked, det ved jeg godt. Men så tak fordi du så med. To be Sable, han sakker af. Tak fordi, nej det har jeg sagt, ikke også? Ja, så To be Sable, han sakker af. God dag. Tror jeg vist nok, den kommer vist nok ud om morgenen, det ved jeg ikke. I hvert fald god dag til jer alle sammen, så bye bye.